Du är inte samma Martin som jag träffade. Der findes en norsk filosof og psykiater. Han findes Skårderud. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. For lidt? Ja. Okay. Men det er da meget interessant. Hvad laver du? Jeg kan køre. Naš gan. V petek ob 20:05 na drugem.